Jeg hedder Lærke. Jeg studerer energi på Universitetet i Esbjerg. Og jeg har speciale inden for offshore teknik, og jeg går på 7. semester. Mit navn det er Simon. Jeg blev færdiguddannet på Aalborg Universitet i sommer. Og først tog bacheloruddannelse inden for energiteknik, og efterfølgende har taget min kandidatuddannelse i proces- og forbrændingsteknik. Efterfølgende så er jeg blevet ansat her på Andritz, hvor jeg sidder i udviklingsafdelingen som udviklingsingeniør. Jeg hedder Sissel, og jeg læser energi med speciale inden for offshore teknik, og jeg er på mit 7. semester nu. Det fedeste ved at læse energi, det er, at man får en bred viden inden for en masse nye bæredygtige energisystemer. På universitetet der fik vi jo et bredt spektrum af værktøjer tilgængelige. De værktøjer har jeg kunnet direkte overføre i mit nuværende job. Før jeg kom ind, der sad der kun maskiningeniører, som har en viden og forståelse for, hvordan de her maskiner skal konstrueres. Hvor jeg ligesom kan gå ind og fortælle dem, hvis vi laver nogle ændringer, hvordan kan vi så få den optimale design med henhold til energioptimering med slid og kostpriser. Jeg føler virkelig, at jeg har kunnet anvende det og fået tilegnet mig på universitetet. Skolen er også gode til at tilbyde projekter, der er meget virkelighedstro. Og de er meget relevante i forhold til vores retning også, helt sikkert. Og der er også altid mulighed for, hvis man går med en eller anden lille drøm om at skulle opfinde et eller andet, eller teste en eller anden speciel teknik i forhold til udvindelse af en eller anden energiform, så er der mulighed for selv at foreslå det, og så bliver det ja, så drøftet, og så kan man have mulighed for at skrive projekt om det her. Vi har haft en tilgang førhen, hvor vi bare har konstrueret en masse maskiner. Det gælder ikke kun inden for Andritz-koncernen, det gælder generelt. Vi har været rigtig gode til at konstruere en masse ting, men i et miljø, hvor vi bliver mere og mere energifokuseret og kostfokuseret, det er konkurrence fra andre lande, altså det er virkelig en kamp om markedsandele, så er det virkelig vigtigt at kunne skabe nogle kreative løsninger og nogle gode løsninger, der kan optimere med henhold til eventuelt energi. Og det kan vi med den her uddannelse. Jeg synes helt sikkert, at vi er godt rustet til at komme ud på arbejdsmarkedet, når vi engang er færdige. Fordi vi netop både har det her med, at vi er gode til at arbejde i en gruppe. Vi har prøvet gruppearbejde i forskellige størrelser, og vi har også prøvet at arbejde med tingene i forhold til virkelighedstro projekter. Energi, det skal man vælge, fordi at vi kan gå ind og tilbyde noget viden, som virkelig er essentielt og en mangelvare i rigtig mange udviklingsprocesser, for at kunne udvikle en optimal løsning. Og så energi, altså det. Nu for mig har det ikke været svært med arbejde, men det min medstuderende, som er blevet færdig, det har ikke været noget problem at finde arbejde overhovedet. Og det er selvfølgelig den her usikkerhed, man går lidt med, når det er en nystiftet uddannelse. Virksomheden skal lige lære hende at kende, men man skal absolut ikke være bange for at komme ud på den anden side. Altså job, det er der masser af.